Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Cashott. Her er vi fat i en super flot støvle, lavet i gråt olieret skind. God detalje med lynlåsen hele vejen rundt i kanten her. Den åbnes fra indenfra, og indvendigt kan vi se, at der er skindfor hele vejen ned igennem støvlen, så den er også rigtig rar at have på indendør. God blokhal at gå på, ret nem, og nede under forfoden er der rågummisåler, så den er dejlig blød, og der er en tyk bund at gå på for forfoden. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.